I byen Ibn Saki den 2. marts gik en lærer og 22 5 år gamle barn ind i Nationalmuseet for Kunst. Det var en vanlig morgen, indtil alt forandrede sig. Matteo Ramirez stoppede op foran en kopi af Leonardo da Vincis Natvært. Hans ledsagere søgte sig mod de koloniale skulpturerne. Han forblev ubevægelig, helt stille. De brune øjnene hans blev store. Læreren råbte på ham 2 ganger. Matteo svarede ikke. Så skjedde det noget umuligt. Gutten løftede højre arm og pekte direkte på apostlen Judas i maleriet. Stemmen hans forandrede sig, blev dyb, moden og præcis. 13 skridt fra venstre. 6. skygge, der er den første. Ordene kom ud med skræmmende klarhed. Læreren følte luften blive tung. En bekymret sikkerhedsvagt nærmede sig. Matteo fortsatte at snakke, som om han reciterte fra minde. Omvendt trekant på Thomas højre hånd. Totalt 9 synlige fingre, 3 grupper på 3. Koden var komplet. Fingeren hans bevæger sig med matematisk præcision over overflaten af maleriet. Carmen prøver at gribe tag i skulderen hans, men Matteo reagerer ikke. Andre besøkende stopper. En gammel mand med stok visker, for Guds skyld, og slår sig et kors 3 ganger. Temperaturen i rummet ser ud til at synke flere grader. Så snør Matteo hovedet mod læreren. Øjnene hans er helt tomme. Bare det rene hvite fra hornhatten hans er synlig. Bordet er formet som en B. Leonardo vidste det. Slutten er skrevet i geometri. Stemmen hans gir igen lyd igen i det lukkede rummet med en umulig lyd. Carmen roper etter medicinsk hjælp. Gutten synker forsiktig ned på marmorgulvet. Da han åbner øjnene sekunder senere, er de brune og klare igen. Lærer, hvorfor er vi her? Spør Matteo og smiler med den absolutte uskylden til en 5-åring. Det han netop havde sagt var teknisk umuligt for en førskolebarn. Men det var bare begyndelsen. For Matthews ord indeholdt information, som selv Da Vinci-ekspertene ikke vidste. Og nogen langt borte fra Mexico skulle til at høre optaket, som skulle forandre alt. Hvordan kunne et 5 år gammelt barn vite hemmeligheter, som har været skjult i 500 år? Videoen er 47 sekunder lang. Kemen havde taget det op med skjelvende hænder, mens Matteo snakket om malerier. Samme kveld lastet hun det op til en privat Facebook-gruppe for lærere, som var bekymret for hændelsen. Etter 72 timer har videoen 200.000 visninger. Men en visning tæller mere end alle de andre. Dr. Alessandro Ferretti er på kontoret sitt i Milano, da assistenten hans uanmeldt dukker op. Professor, du må se dette umiddelbart, utbryter hun. Alessandro er direktør for Leonardo da Vinci-museet, Vinci-instituttet. Han har viet 38 år til det besatte studie av hvert penselstrøk fra renessansemesteren. Spill den, sier hun. Han ser gutten peke. Han hører ordene. Ansiktet hans blir helt blekt. Kaffekoppen glir ut av hånden hans og knuses på gulvet. Det er umulig. Helt umulig, mumler han. Stemmen hans skjelver. Alessandro spoler videoen tilbake 6 ganger. Hvert opptak bekrefter det han nekter å tro. Den meksikanske gutten har nettopp beskrevet 33 trinnskoden. En teori som Alessandro hadde foreslått bare 3 måneder tidligere i en vitenskapelig artikkel.
Et dokument konsultert av nøyaktig 17 spesialister over hele verden. Ingen av dem i Mexico. Men det finnes noe verre. Matthew nevnte totalt 9 synlige fingre på en bestemt gruppe apostler. Alessandro hadde aldri publisert denne observasjonen. Han oppdaget den for bare 2 uker siden ved hjelp av infrarød skanneteknologi på det originale veggmaleriet i Milano. Det er bokstavelig talt umulig for noen utenfor laboratoriet hans å ha lagt merke til denne detaljen. Alessandro ringer umiddelbart skolenummeret. Hans raske italiensk tvinger dem til å finne en tolk. Jeg må snakke med denne gutten nå, krever han. Det haster på en måte du ikke kan forestille deg. 20 timer senere sitter Alessandro på et fly til Mexico. I kofferten hans ligger det hemmeligstemplet dokumentasjon om den siste nattverd. Kjemiske analyser, røntgenbilder, geometriske studier som aldri har blitt delt offentlig. Under flyturen sjekker han obsessivt notatene sine. Hvis barnet kan 33-trinnskoden uten å ha studert den, finnes det bare 2 mulige forklaringer. Det første er at noen har gitt svært konfidensiell informasjon til et 5 år gammelt barn. Det andre er noe Alessandro ikke tør å skrive ned. Flyet lander klokken 6. Alessandro sover ikke. Han tenker ikke, bare på uttrykket i barnets ansikt i videoen. De tomme øynene, den stemme som ikke passer til en barnekropp. Tilbage på hotellet sjekker han videoen igjen. Denne gangen lægger han mærke til noe nyt bak Matteo. Spejlet i maleriets beskyttende glas er det en skygge, som ikke burde være der. En menneskeskikkelse, som ikke matcher nogen i rummet. Alessandro kjenner en frysning løbe nedover ryggraden. Han forstørrer billedet på den bærbare datamaskinen sin. Skyggen har de nøjagtige proportionerne til en voksen mand fra det 10. århundrede. Han holder noe som ser ud som et arkitektkompas. Hellige Gud, hvisker han på italiensk. Leonardo, er det dig? Men det mest skræmmende spørgsmålet forbliver ubesvaret. Hvis dette barnet faktisk er knyttet til Da Vinci på en umulig måde, hvilke andre hemmeligheder venter på at blive afsløret? Ramirez-huset ligger i nabolaget i nærheden af Barte. Det er beskedent, rent, med barnetegninger på kjøleskabet. Alessandro ringer på døren klokken 9 præcis. Maria Ramirez åbner døren mistænksomt. Er du italiener? spørger hun. Stemmen hendes høres sliten ud. Matteo har ikke sovet godt siden hændelsen. Han vågner midt på natten. Tallene skriger. 13. Tretini. Altid de samme. Alessandro kommer ind og ser gutten ligge med byggeklodser på gulvet. Matteo ser op og smiler. Hallo, herre. Er du her angående malarie? Hans barnlige spansk er helt normal. Ikke et spor af den dybe stemme fra museet. Forskeren knæler foran ham og tager et fotografi fra kufferten sin. Det er en forstørret detalje af natverden. Mere specifikt, Thomas' højre hånd. Marto, kan du fortælle mig, hvad du ser her? Gutten ser på billedet i 5 sekunder, så spænder kroppen sig. Pupillen hans trækker sig sammen til mikroskopiske svarte prikker. Når han snakker, ændrer stemmen sig igen. En nedadgående trekant. Et alkymistisk symbol for vand. Men Leonardo snytte det. Det er ikke vand. Det er en nedadgående ild. Flommen, som kommer fra himlen. Maria mister glasseunholdt. Alessandro føler hjertet sit banke så hardt, at det kan sprække. Han tager frem en diktafon. Marto, hvordan ved du det? spørger han. Barnets øjne forbliver festet på fotografiet.
Han viser det til mig. Manden med det lange skægge kommer om natten og tager mig med til værkstedet sit. Det lugter linolie og pigmenter. Han viser mig de hemmelige tallene, han har gemt, slik at bare visse øjne kan se dem. Alessandro skælver, mens han skriver. Hvad andet viser han dig? Marto rejser sig og går til rummet sit. Han kommer tilbage med en skulebuk og åbner på en bestemt side. Alessandro ser en skitse tegnet med farveblyanter. Det er en barnetegning, men proportionerne er perfekt balancerede. Dette er den arkitektoniske udformingen af Cenacolo di Santa Maria dell'Egra i Milano. Refekturie, der det originale vægmaleri af natverden er malt. Det indeholder nøjagtige mål, præcise vinkler, detaljer, som bare nogen, som har været der, kunne vide. Matteo hvisker til Alessandro. Stemmen hans knapt hørbar. Har du været i Italia? Gutten rister på hovedet. Nej, sir, men grab mig med dit i drømmene mine. Han viser mig sprækkene i væggen. Vinduet med udsigt over hagen. Stedet, der bomben traf i 1944. Alessandro føler virkeligheden knyses rundt sig. Den allierede bomben slog til 15. august. I 1940 angreb en bombe klosteret. Den ødelagde en del af refekturie, men mirakuløst nok overlevede den sidste cellen. Denne specifikke detaljen findes i historiske krigsoptegnelser, ikke i barnebøger. Maria Weinstill. Sønnen min er syg, ikke sandt? Han yrer nu i hjernen. Fru Ramirez, sønnen din er ikke syg, benægter Alessandro sagte. Barnet dit er en portal, og degrees kan videnskaben endnu ikke forklare. Matteo smiler og fortsætter at lægge med byggeklodsene sine, som om ingenting har sket. Men før Alessandro kan stille flere spørgsmål, siger gutten nu uden at se op. Næste gang, tag Meggets dokumenter, de du gemmer i de hemmelige arkivene. Vinust-forskeren føler et bein hans rivetter. Han havde aldrig navnt Vatikanets dokumenter, men der vending. Og Alessandro har speciel tilladelse til at se dem. Vudder al verden det med det der og det, lyver han. Alessandro slår sig ned på ægt ind nærheden af Ramirez huse. I tro omfører han udtømmende selv med Matteo. Hver øgt afslører nu mere af must umulig end den forrige. På den fjerde dagen præsenteres et stivinget puslespil. Digitex-tribenter er den sidste natvært, tilfældigt organiseret. Matto, kan du vise mig, hvor hver brikke skal være, spørger Alessandro. Han håber barnet vil bruge mindst 20 minutter. Det er et puslespil med 200 brikker. Matto løser det på 97 sekunder. Ikke bare det, forklarer han, mens han placerer de digitale brikkene på netbrættet. Dette fragmentet indeholder Philips tredje øje. Leonardo malte det med en sfumac-teknik i 3 lag. Det første er grønningen, det andre har spor af cinnoberrødt. Det tredje er en gennemsigtig glasur med valnøtolie. Alessandro tjekker alle udsagn mod databasen sin med kemiske analyser. Alt er rigtigt. Absolut alt. Inkluder tekniske detaljer, som tog måneder at bekræfte ved hjælp af massespektrometri. Den kvelden arrangerer Alessandro en nødt videosamtale med det internationale råd for Leonardo-studier. 15 eksperter fra 8 land ser stille på, mens Matto svarer på spørgsmål, som ville få den universitetsprofessor til at svætte. Hvor mange speaker er synlige på bordet, spørger Dr. Chen fra Beijing. Ingen, svarer Matteo uden at nøle. Leonardo fjernede alle metalliske elementer fra den centrale kompositionen. Det er en symbolsk afgørelse. Metal repræsenterer svig. Bare Judas
får øjekontakt med metalliske genstander uden for hovedbildet. Dr. Chen tjekker febrilsk notaterne sine. Herregud, han har ret. Jeg publicerede denne teorien i et kinesisk akademisk tidsskrift for bare 6 måneder siden. Professor Goldstein fra Tel Aviv stiller det næste spørgsmål. Hvad repræsenterer tallet 13 i maleriets 7. geometri? Matteo et øjeblik glaseret over. 13 er cyklysens død. 13 er det nødvendige svige. 13 er trinne, som bryder den perfekte cirklen og tillader genfødelse. Leonardo vidste det. Det er derfor, det er 13 figurer, men 14 skygger. Den ekstra skyggen er betragterens. Det er os. Vi har altid været en del af svige. Absolut stilhed i videokonferencen. Ingen havde lagt mærke til den 10. skyggen. Alessandro forstørrer et højopløstigt fotografi af det originale vægmaleri. Han bruger et ultraviolet filter, og det er en skygge projiceret fra udsiden af billedet. En skygge, som teknisk set peger mod betragteren af værket. Det er umuligt, mumler professor Goldstein. Jeg har studeret dette maleri i 40 år. Matthäus fortsætter at snakke med den stemme, som ikke er hans egen. Leonardo efterlod sig en matematisk besked. Hvis du måler afstanden mellem hver apostel og Kristus, får du Fibonacci-sekvensen. Men hvis du gør det i omvendt rækkefølge og starter med Judas, får du den nøjagtige datoen. Alessandro føler, at pusten hans stopper. Hvilken dato? Matthæus. Barnet ser direkte på ham gennem kameraet. 23. oktober 2020. Dagen, den største hemmeligheden, vil blive afsløret. Dagen jorden vil skælve under sandhedens vægt. Maria Ramirez, som havde lyttet fra køkkenet, mister en gryte. Støjen er øredøvende. Da hun løber ind i stuen, ligger Matteo bevidstløs i sofaen. Pusten hans er overfladisk, huden hans er marmorblik. Alessandro tjekker umiddelbart kalenderen på telefonen sin. 7. oktober 2025. Nøjagtig 7 måneder under. En af eksperterne i videokonferencen visker nu på tysk. Alessandro oversætter i hovedet hans. Slutten er nær. Matteo vågner 30 sekunder senere. Han beder om et glas vand med den normale stemmen til en 5-åring. Han husker ingenting af det, han så. Men det er nu på højre hånd, som ikke var der før. Et symbol. Tegne med usynlig blæk, bare synlig under ultraviolet lys. Alessandro lyser sin specielle lommelygt ind i guttens håndflade. Det er Leonardo da Vincis personlige segl. Nøjagtigt det samme, som vises i hans originale notatbøger på Vinterslottet. Hvem eller hvad tegner dette barn? Alessandro tager en afgørelse, som kan koste ham rygte. Fru Ramirez, jeg må tage Matteo med til Italia, dit det originale maleriet er. Jeg tror, vi finder svar der. Maria afviser umiddelbart ideen. Sønnen min skal ingen steder, det er for mye. Men nætsnatten har Matteo nok en natlig gæst. Alessandro tilbringer natten på sofaen i stuen med familiens tilladelse. Klokken 3:42 hører han barfodspor. Matteo vandrer søvnig ind i stuen. Øjnene hans er åbne, men helt hvide. Gutten stopper foran Alessandro. Han snakker perfekt italiensk. Italiensk fra det 10. århundrede. Alessandro Ferretti, jeg på hvor væk tog dig til af min værke. Du må tage gutten med til Abtensa Colo. Bare der
kan sløre løftes helt. Tiden renner ud. 38. oktober. Husk, væk er du? Spørger Alessandro på skælvende italiensk. Smile, som dukker op i Matteos ansigt, er ikke et barns. Det er ældgammelt, klogt, urovækkende. Ved du ikke, hvem jeg er, Alessandro? Det har du altid gjort. Det er derfor, du har videt livet dit til at lede efter mig i hvert penselstrøg. Nu leder jeg efter dig, og jeg trænger dig. Matteo går tilbage til sengen sin uden at vågne. Næste morgen finder Maria en tegning under sønnens pyte. Det er ansigtet til Leonardo da Vinci, tegnet med så stor præcision, at det ser ud som et fotografi, men udført med farvestifter og 5 år gamle hænder. Maria går endelig med på det. Men jeg bliver med ham. Han vil ikke vike fra mig. 3 dage senere er de på en Aeromexico-flyvning til Milano. Flyet krydser Atlanterhavet, mens Matteo sover. Alessandro ser på den sovende gutten. I drømmene sine smiler Matteo og mumler ord på latin. Han tegner usynlige symboler i luften med fingrene. De lander i Milano under et gråt regn. Alessandro tager den direkte til Santa Maria dell'Egra-klostret. Det er tirsdag. Museet er stængt for publikum, men Alessandro har speciel adgang. De krydser gamle steingårder. Matteo har aldrig været her før, men han går, som om han kender hvert hjørne. Han stopper ret foran spisesalen. Her, siger han enkelt. Her forandret alt sig. Alessandro åbner de tunge trædørene, og der er det. Natverden. Det originale vægmaleriet. 6 meter højt, 9 meter bredt. 500 års historie. Matteo puster ind i de sprukne væggene. Sagte kommer han ind i rummet. Skridtene hans giver genlyd i den tomme hvidstragten. Han stopper præcist midt i rummet, der Leonardos perspektiv mødes perfekt. Maria holder pusten. Så løfter Matteo begge hændene mod vægmaleriet, og nu er ekstraordinært sker. Lysene i spisesalen begynder at blafre. Temperaturen synker kraftigt. Alessandro ser pusten tykne i luften. En dyb summing fylder rummet, som om væggene selv vibrerer med en umulig frekvens. Matteo råber, se på det! Se på det allerede! Og så ser Alessandro det. Noget, som har det været der i 500 år, men som ingen har lagt mærke til. På væggen, ret over vægmaleriet, er det næsten usynlige mærker. Sprækker, som danner et mønster. Et mønster, som ikke er tilfældigt. Det er et kart, et astronomisk kart, som viser stjernenes nøjagtige positioner på en bestemt dato. Alessandro trækker frem telefonen sin og tager febrilsk billeder. Han åbner en astronomi-app. Kartet tilsvarer nattehimlen 28. oktober 2025, klokken 23 italiensk tid. Gudskelov, visker Alessandro. Leonardo forudså dette for 500 år siden. Men den mest forfærdelige åbenbaringen har endnu ikke kommet. Matteo kollapser. Den lille kroppen hans falder ned på marmorgulvet i refektoriet. Maria løber bort til ham og råber navnet hans. Alessandro ringer nødetattene, men gutten vågner, før hjælpen kommer. Jeg har det bra, mamma, siger han med sin normale lille stemme. Jeg har det netop en lang drøm, men det er nu nyt på venstre hånd. Tal skrevet med blæk, som ser ud som tørket blod. Alessandro fotograferer dem umiddelbart, før Maria vasker sønnens hånd. De er breddegrads- og længdegradskoordinater med 7 decimaler. Nøjagtig. Den kvelden, på kontoret sit på instituttet,
skriver Alessandro koordinaterne ind i Google Earth. Han zoomer ind. Hjertet hans hopper over et slag. Koordinaterne peger på et bestemt sted inden for det samme Sankt Maria delle Grazie-klostre, men ikke refekturie. Det er den gamle Nordhagen, et område, som for tiden er under renovering, stængt for publikum i 2 år. Alessandro ringer abeten kl. 7:03. Don Maurizio, jeg trænger snarlig tilgang til Nordhagen. Umiddelbart, Alessandro. Klokken er 13. Hvad er så presserende? Nue er begravet der. Nue Leonardo efterlod sig for 500 år siden. Stillet i telefonen. Så en nervøs latter. Du har ret, Alessandro. Don Maurizio, jeg mener det helt alvorligt. Jeg har nøjagtige koordinater. Giv mig 24 timer. Hvis jeg ikke finder noget, vil jeg aldrig bede dig om noget igen. Næste morgen ankommer et team på 5 personer og klostre, udstyret med bakkegennemtrængende radar. Maria lader Matteo hvile på hotellet. Gutten har feber. 39 grader Celsius. Han babler i søvne på gammelengelsk. Teamet scanner området, som er angivet af koordinaterne. Efter 17 minutter ringer den ledende teknikeren til Alessandro. Professor, det er en anomali 3 meter dyb, nu metallisk, stort. Du vil få tilladelse til at grave i en nødsituation. 6 kendt senere træffer spadene nu solidt. Alessandro selv stiger ned i sjagten. Med bare hænderne fjerner han århundreder med komprimeret jord. Det er en smijernsboks med Leonardo da Vincis graverte familiesegel på lukket. Et segl, som burde have været umuligt, fordi Leonardo ikke havde nogen officielt anerkendt adelsfamilie. Likevel er det der. Ægte, håndgribelig, og vejer nøjagtigt først i 3 kilo ifølge vægten, de havde med. Don Maurizio korser sig 3 gange. Herregud, hvordan vidste du det? Alessandro svarer ikke. Han gråter. Stille tårer falder ned på den rustne overflaten og æsken. 38 år med leting og en 5 år gammel gut ledte ham direkte til den største skatten i hans liv. De bærer æsken til instituttets restaureringslaboratorium. Eksperter på gamle metaller jobber i 4 timer for at bryde seglet uden at skade indholdet. Når lukket endelig åbnes, holder Alessandro pusten. Inde i er det dokumenter. Hundredvis af pergamentark besøttet af planteharpiks, tegninger, matematiske beregninger og i midten et sindindbundet manuskript. Alessandro læser den første siden. Den er skrevet med Leonardos spejlskrift fra højre til venstre, bare læsbar med et spejl. Titlen får hænderne hans til at skælve. Il messaggio finale. Perculo betra ultra il velo. Den sidste beskeden til Sæt. Den, som ser forbi sløret. Alessandro oversætter højt, mens kollegerne hans registrerer alt. Jeg skriver dette i år 15 og 18. I de sidste dagerne af mit liv har jeg set, hvad som skal komme. Jeg har beregnet himmelcyklysene. Jeg har forstået mønstret som de gamle syler. Den sidste natvert er ikke bare et maleri, det er en klokke. Et yrværk, som markerer det nøjagtige øjeblikket, når menneskeheden vil møde sin største prøvelse. Dokumentet fortsætter med astronomiske beregninger, som Alessandro knap kan følge. Forudsigelser og planetkonstellationer, referencer til tabte gamle tekster og en dato, som gentager sig igen og igen. 22. oktober 2002. I det øjeblikket, skriver Leonardo, vil barnet komme.
Et barn, som vil se det, jeg så, som vil snakke med min stemme, som vil vise menneskeheden, hvad den trænger at vide, før den store forandringen. Søg barnet, besøg det, for det er nøkkelen. Alessandro ser op på kollegerne sine. Leonardo da Vinci skrev om Matteo for 500 år siden. På hotellet føler Maria Schauer, at Matteo pludselig kommer sig efter feberen. Temperaturen hans går tilbage til normalen i løbet af sekunder. Han ser på moren sin og siger med perfekt klarhed: Mamma, de har fundet ham. Nu begynder den virkelige tingen, akkurat som Leonardo profeterede. Og hvorfor valgte han en 5 år gammel meksikansk gut til at hæve det? Leonardos manuskript er 373 sider langt. Alessandro organiserer et internationalt team af oversættere og eksperter for at tyde hver linje. De jobber non-stop i 5 dage. Det de finder trodser al logik. Leonardo forudså ikke bare den nøjagtige datoen, han forudså også stedet. Et barn vil blive født i landet, der ørner hersket blandt gamle steiner. De vil kalde ham Mexico. Han vil bære tallet 5 i sine ord. Han vil se i Mars, hvad jeg gjemte i april 1487. Alessandro tjekker datoene. Leonardo fuldførte den sidste natvært i april 1498. Nøjagtigt 520 år før Matto havde sin første episode i museet. Og Matteo blev født 12. august 2019 i Mexico by, det gamle Tenochtitlan. Født da mexikanerne hersket under ældgamle tempelsteiner. Hver detalje passer sammen med umulig matematisk præcision. Men den mest urovækkende delen af manuskriptet er på side 208. Leonardo beskriver et ritual. Når barnet står foran det fuldførte værket, på det stedet, der hånden min sidst berørte væggen, i det nøjagtige øjeblikket af himmelsk indretning, må han sige ordene, jeg har sylt. Først da vil sløret falde, og menneskeheden se det, som altid har været der, men som ingen kunne se. Alessandro læser ordene, skrevet på gammel latin, memorerer dem, siger dem højt for at teste lyden. Det er 13 ord, ikke et mere og ikke et mindre. De danner en sætning, som oversættes til som over, så under, slik at miraklet til den ene kan opnås. Det er et citat fra Smaragdtavlen, den ældste alkymistiske teksten, som er kendt for menneskeheden. Men Leonardo har ændret den lidt. Han ændrer 3 nøkkelord. Alessandro lægger mærke til ændringene, men forstår, hvis betydning han ikke forstår. Han ringer til Maria. Vi må tage med Matteo til refektoriet kl. 23 den 28. oktober. Netop. Det er afgørende. Maria nøler. Sønnen min har allerede været igennem for mye. Jeg vil hjem. Jeg vil, at dette skal tage slut. Fru Ramirez, Alessandros stemme sprækker. Hvis Leonardo har det ret, hvis dette er ægte, så er ikke Matto bare et barn, de ser. Han er en del af noget mye større. Noget, som har været planlagt i århundrer. Og hvis vi ikke fuldfører det nøjagtigt slik Leonardo instruerte, hvad da? Maria skriker næsten. Hvad vil ske? Alessandro læser den sidste linjen i manuskriptet højt.
Hvis ritualet ikke fullføres, vil vinduet lukkes for alltid, og menneskeheten vil miste sin siste sjanse til å våkne før den endelige kollapsen. Maria gråter stille i den andre enden av linjen. Hvorfor sønnen min? Hvorfor Matteo? Jeg vet ikke. Alessandro er brutalt ærlig. Men Leonardo visste det, og han skrev at barnet ville melde seg frivillig, at noe i sjelen hans ville gjenkjenne sannheten, at han selv ville be om å fullføre oppdraget. Den natten har Matteo en ny drøm. Han våkner 4:00 om morgenen og går inn på morens rom. «Mamma, jeg må tilbake til maleriet. Leonardo trenger meg. Han sier at det er noe skjult bak Kristi øye, noe bare jeg kan se.» Maria klemmer sønnen sin. «Er du ikke redd?» Matteo rister på hodet. «Nei, mamma. Leonardo har det bra. Han er bare lei seg fordi ingen har forstått budskapet hans. Men det gjør jeg, og jeg skal hjelpe ham.» 3 dager senere får Alessandro spesiell tillatelse fra den italienske regjeringen. Den 28. oktober er Cenacolo fullstendig stengt for publikum. Bare 5 personer vil være til stede. Alessandro, Maria, Matteo, Don Maurizio og Dr. Chen, som har fløyet inn fra Beijing for å være vitne til øyeblikket. De setter opp høyoppløselige opptaksenheter, termiske kameraer, elektromagnetiske sensorer og strålingsmålere. Alt overvåkes av et teknisk team i et tilstøtende rom. Hvis noe paranormalt skulle skje, ville det bli dokumentert fra alle mulige vitenskapelige perspektiver. 30. oktober gryr med klar himmel over Milano. Maria kler Matteo i klærne Alessandro hadde foreslått. Gutten er stille. Han leker med nettbrettet sitt under frokosten. Han ser på dinosaurer og ler helt normalt. Men når solen begynner å gå ned, forblir Matteo stille. Han ser nordover ut av hotellvinduet mot klosteret. «Det er nesten på tide», sier han enkelt. Leonardo venter. Alessandro føler en klump i magen. Han sjekker klokken. Klokken er 18:00. 5 timer og 33 minutter til det nøyaktige øyeblikket. Hva vil en 5-åring avsløre som Leonardo da Vinci holdt skjult i 500 år? Og er verden klar til å vite det? 3115. Refektoriet er kun opplyst av stearinlys. 14 stearinlys, 1 for hver figur som er meiet i veggen. Det flimrende lyset kaster dansende skygger på apostlenes ansikter. Matthew kommer inn og holder morens hånd. Han går barbeint, slik Alessandro hadde instruert i henhold til manuskriptet. Hans små skritt gir gjenlyd i den absolutte stillheten. De elektromagnetiske sensorene registrerer allerede avlesninger. Dr. Chen stirrer vantro på skjermene. Dette er umulig. Rommets magnetfelt fluktuerer uten noen åpenbar kilde. Alessandro leder Matthew til det nøyaktige stedet, rommets geometriske sentrum, punktet der alle perspektivlinjer møtes. Matthew stopper der og ser opp. Hans brune øyne reflekterer stearinlysets lys. 23:98. Don Maurizio annonserer og kaster et blikk på klokken sin. Math lukker øynene. Pusten hans blir dyp, langsom og rytmisk. Alessandro legger merke til at barnet puster i nøyaktig samme rytme som de flimrende lysene, som om de er synkronisert av en usynlig kraft. 30 termiske kameraer registrerer et temperaturfall på 12 grader på 5 sekunder. Maria skjelver ikke av kulde, men av noe mer primalt. En forfedres frykt
født fra dypet av menneskelig biologi. Røyk. Matteus øyne åpner seg. De er helt hvite som de var første gang han så dem på museet. Men nå er det noe annet. En indre glød som om et lys strømmet ut fra hodeskallen hans. Nøyaktig. Matteus løfter begge hendene og sier de 13 ordene på perfekt latin. Hans barnlige stemme blander seg med noe dypere, eldre. Det er som om 2 stemmer sakker Sosé med strupe. Quest superius est, sicut quod inferius, ad perpetranda miracula, rei unius. Det som er over er som det som er under, slik at miraklet til den ene kan oppnås. Så skjer det. Veggmaleriet forandrer seg. Ikke fysisk, men persepsjonen endrer seg. Alessandro blunker vantro. Fargene er mer intense, konturene skarpere og seingande. Noe sendt i 5 fra den vis av timer med studier av verkverket. Bak kurs i hodet er et knapt synlig merke. En perfekt cirkel med en trikk i midten. Det alkymiske symbolet for gull, for solen, for guddommelig bevissthet. Herregud, visker Alessandro. Det har alltid vært der. Dr. Chen roper fra skjermene. Kameraene, se på kameraene. På skærmene ser vægmaleriet anderledes ud, som om kameraerne fangede en bølgelængde, det menneskelige øje normalt ikke kan se. Men nå kan alle se det. Det er tekst skrevet med usynlige pigmenter, bare synlige under specifikke elektromagnetiske forhold. Forhold, som Matteo tilsyneladende skaber ganske enkelt ved sin tilstedeværelse. Alessandro løber bort til vægmaleriet og læser febrilsk ordene, som ser ud til at svæve over apostlene. De er på gammel italiensk, latin, græsk og hebraisk. Det er et flerlagsbudskab, en palimpsest og skjult kundskab. Svig er nødvendig for genfødelse. Slutten og en cyklus tillader begyndelsen på den næste. Det der kalder apokalypsen er bare transformation. 27. oktober 2025 vil jorden stå perfekt på linje med det galaktiske centrum. I 17 minutter vil planetens vibrationsfrekvens ændre sig. De, som er forberedt, vil stige op. Resten vil sove i yderligere 500 år. Alessandro læser ordene 3 gange for at forsikre sig om, at han ikke hallucinerer. Men der er de, ægte, synligt registreret af 5 højopløselige kameraer. Matteo sænker hændene. Glimte i øjnene hans forsvinder. De skjulte urene på vægmaleriet begynder at falme sagte, som om synlighedsvinduet lukkes. Fut, råber Alessandro. Fotografer alt, før det forsvinder. I 3 hektiske minutter dokumenterer de hvert symbol, hvert ord, hvert diagram, som Leonardo mesterligt har det skjult i sit mesterværk. Det er nok information til at omskrive historien om kunst, videnskab og menneskelig spiritualitet. Så snakker Matteo med normal stemme. Det er det, mamma. Jeg er færdig. Kan vi gå og købe pizza? Maria ler og gråter samtidig. Hun klemmer sønnen sin hart. Ja, min kære. Al pizzaen du vil have. Men Alessandro kan ikke røre sig. Han lader den sidste linjen i den skjulte beskeden gli mellem fingrene. Linjen, som dukkede op ret før den forsvandt. Den mest urovækkende linjen af alle. Denne beskeden har blivet åbenbart 7 gange i menneskehedens historie af 7 barn til forskellige tider. Matthew er den sidste. Hvis menneskeheden ikke vågter nå, vil det ikke være en 8. chance. Cyklusen vil tage slut, og med den alt du kender som virkelighed. 7 barn. 7-foldig. Hvem var de andre 6? Og hvad skete med dem? Alessandro tilbringer 3 søvnløse nætter med research.
Han gjennomsøger historiske arkiver etter ledetråder om barn med uforklarlige evner knyttet til kunstværk. Det han finder lammer ham. 142 Firenze. En 7 år gammel gut ved navn Giovanni forudså nøjagtige detaljer om Masakios treenighedsfreske, før den var færdig. Han blev erklæret en kosteskaft. Han døde i en alder af 9 år under mystiske omstændigheder. 1506 Roma. En 6 år gammel jente ved navn Lucia beskrev taket i Sextinian-kapelle med absolut nøjagtighed. Michelangelo havde endnu ikke begyndt at male det. Jenter var indelåst i et kloster. Hun blev aldrig hørt fra igen. 164 Amsterdam. En 5 år gammel gut ved navn Jakob stakket på nøjagtig samme dialekt, som Rembrandt brugte i sine private notater. Han forudså den nøjagtige datoen for malerens død. Jakob forsvandt 3 uger senere. Liget hans blev aldrig fundet. 188 Frankrike. En 4 år gammel gut ved navn Pierre tegnede Van Goghs stjernenat 3 måneder før maleren skabte det. Pierre peg psykiatrisk sygehus. Han døde i en alder af 12 år. 1997 Spania. Under borgerkrigen beskrev en 6 år gammel jente ved navn Carmen hvert skjulte symbol i Picassos Guernica, mens snudsneren fortsat malte det i Paris. Carmen forsvandt under dato vreb. Hun blev aldrig fundet. 1981 New York. En fedt gut ved navn Marcus forudså skabelsen af Basquias Antitle 1980 i forvejen ved at bygge nøjagtigt de samme og fargene. Marcus døde 2 uger soben en bilulykke. Familien hans intenstodikke. Og nu Maps Tops, den sidste ifølge Leonardos budskab. Alessandro præsenterer fundene sidste for det internestående. Rummet er dødsstille. Dr. Chen snakker endelig. Alle unge. Diabrotiske dødsfald. De dogsvandt alle eller blev brakkarte. Maria, som at værst lytset barkest i rummet, rejser sig. Nej, søn min, nej. Vi som kunne og roe hende ny. Men Scott, de vidste. De fuste, de vundt kom til ske. Det bestat Lucius stemme af fru Ramirez. Dombuso virkte i kvilde der den setne af apropdagerens over. Ambassaden siger at han må avsløre hele sannheten inden 28. oktober. Det var bare 3 dager siden. Det er fortsatt händelser som kommer. Som om universet svarte på ordene hans ringer Alessandros telefon. Det er et nummer med Vatikanets rättningsnummer. En autoritativ stemme snakker på formellt italiensk uten å presentere seg. Doktor Ferretti, den hellige far, ber om å få se barnet umiddelbart. Alessandro føler bakken flytte seg under føttene hans. Paven vil se Matteo. Det er informasjon som bare kan deles personlig. Barnet har tilgang til kunnskap som har vært i kirkens varetekt i 2000 år. Vi må bekrefte nøyaktig hva han vet. Et kjøretøy vil hente dem om 2 timer. Samtalen blir brutt. Alessandro ser på Maria. Vatikanet, vil du snakke med Matta? Maria tar sønnen sin i hånden. Matta, vil du gå? Gutten ser på moren sin med de brune øynene. Så vanlig og så ekstraordinært på samme tid. Ja, mamma. Det er noe du oppbevarer der. Noe Leonardo ba meg om å hente. Det er veldig viktig. 2 timer senere plukker en svart bil med Vatikanets diplomatiske bilskilt henne opp. Kjøreturen til Roma tar 4 timer. Matthew sover hele veien, men i drømmene smiler han, og leppene hans former ord Alessandro kan lese. Det er nesten ferdig. De ankommer Vatikanet ved daggry. De blir eskortert gjennom korridorer. Alessandro, til tross for sine mange besøk, aldri har sett. Hemmelige passasjer.
trapper som fører til underjordiske nivåer. Til slutt kommer de til en gammel tredør. En eldre kardinal venter på dem. De hemmelige arkivene. Bare 100 mennesker i verden har tilgang hit. Gutten nå en av de 100. De åpner døren, og det Matthew gjør når han kommer inn, tar pusten fra alle. Barnet går rett til en bestemt hylle. Uten å nøle trekker han ut et manuskript, som om han vet nøyaktig hvor det er. Han åpner det på en bokmerket side. Dette er det sanne evangeliet, sier Matteo med en stemme som ikke er hans egen. Det de ikke ønsket at menneskeheten skulle lese. Det som forklarer mysteriet med den siste nattverd. Den som avslører hva Kristus virkelig lærte om bevissthetens transformasjon. Kardinalen blir blek. Hvordan? Hvordan visste du at den var her? Matteo smiler. Fordi jeg var der da de gjemte den for 700 år siden. I en annen kropp, med et annet navn, men med samme formål, vokter av kunnskapen inntil tiden kom for å avsløre den. Matteo hevder å ha levd før, at han er reinkarnasjonen av noen som var vitne til hendelser for nesten 2 årtusener siden. Og hva inneholder dette forbudte evangeliet? Manuskriptet har 64 sider. Det er skrevet på gammel arameisk. Matteus leser det høyt og oversetter det samtidig til italiensk. Stemmen hans veksler mellom et barns og en gammel mans. Den er urovekkende og vakker på samme tid. Kristus ble ikke forrådt, leser Matteus. Judas fulgte presise instruksjoner. Den siste nattverd var et innvielsesritual. Hver apostel representerte en bevissthetsfrekvens. Kristus lærte dem hvordan de skulle heve vibrasjonen sin for å få tilgang til høyere dimensjoner av eksistensen. Det tilsynelatende sviket var nødvendig for å fullføre syklusen. Døden var nødvendig for oppstandelsen. Kardinalen avbryter. Det er kjetteri. Matthew ser på ham med øyne som ser ut til å romme århundrer med visdom. Det er ikke kjetteri. Det er sannheten de forbyr fordi menneskeheten ikke var klar. Men nå er tiden inne. Leonardo visste det. Det er derfor han malte den siste nattverd som et kart. Et kart over transformasjon. Alessandro lytter fascinert, mens Matthew forklarer hvordan hvert element i maleriet tilsvarer et trinn i prosessen med å heve bevisstheten. Håndbevis, bordposisjoner, skjulte tall, alt er en kode. 28. oktober 2022, fortsetter Matthew, vil jorden justere seg med dokaktiske sentrum. I nøyaktig 17 minutter vil et vindu åpne seg. De som har forberedt bevisstheten sin, vil kun ta spranget. De andre vil forbli i syklusen til de er klare. Det er ikke en straff. Det er rett og slett den naturlige prosessen med åndelig evolusjon. Maria lytter med stille tårer. Hennes 5 år gamle sønn forklarer konsepter som filosofer og mystikere har forsøkt å forstå i årtusener. Hva bør folk gjøre for å forberede seg, spør Alessandro. Matteo lukker manuskriptet. Han ser rett inn i kamera og tar opp alt, fordi han vet at dette opptaket vil bli sett av millioner. Du må huske hvem du egentlig er. Utover navnet, utover kroppen, utover den personlige historien.